Thomas Leibold og Camilla Rytter Juhl, I blev så sejrherrene og kvinden i den her rent danske kvartfinale. Hvorfor går det så, Camilla? Jamen, altså, vi har snakket rigtig meget om, at dem, der vandt kamp i dag, det var dem, der turde rykke på hegnet og tage chancerne. Og det bliver vi ved med at gøre hele tiden i dag, og det lykkes for os. Det er os, der får de heldige netkanter, fordi at vi måske lige rykker lidt mere, end de gør i dag. Thomas, det er en kamp, hvor det ser ud, som om I egentlig har kontrol over det hele. Hvordan ser du det? Ja, men altså, jeg synes Camilla har ret i, at vi spiller lidt mere frit, end de gør. De vækker lidt mere tynge af det i dag, og vi vidste godt, at en af parerne nok ville stikke afsted. Det har det været de andre gange også, og i dag var det os, der ligesom gik all in på tingene og fik tingene til at fungere. Så det var helt sikkert det, der gjorde udslaget. En ren dansk kvartfinale, det er ikke noget, vi ser så ofte, og slet ikke i en premierturnering. Hvordan var det at stå derinde over for Christina og Joachim? Jamen altså selvfølgelig, det er jo helt vildt positivt, vi har to mixdouble i kvartfinalen. Det er bare super ærgerligt, at vi står til hinanden. Det var fint, hvis det var i finalen, vi skulle møde hinanden, så havde det måske været lidt sjovere. Men det er jo altid specielt, når man spiller med andre danskere. Det er dem, vi træner med hver dag for at blive bedre og bedre, og vi hjælper hinanden. Så det er selvfølgelig en meget speciel kamp. Gør det lidt ondt at gøre ondt på andre danskere, hvis man kan sige så? Ja, men altså det gør det da. Altså det er da ærgerligt, at vi møder hinanden her også, fordi at programmet er sådan lidt hullet efterhånden. Der er en del seedet, der er røget ud, så det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, og så man kan fornemme, at vi ikke er sådan jublende glade og helt op at køre. Så altså, stemningen er en lille smule anderledes end andre kampe, så det er da en underlig fornemmelse.